Jeg har brug for din hjælp. Hej, jeg hedder Sabrina, og jeg starter på en flashmob, #PeaceNoBorder. Jeg arbejder på et projekt, der handler om at fremme fred i verden igennem rejse. Jeg tror på, at hvis vi alle rejser rundt om verden, får vi vores egen forståelse af landets kultur og mennesker. Jeg har brug for din hjælp på denne måde. Optag en lille video af et af disse øjeblikke i dit liv. Det kan enten være, når du ender handle ind, når du tager på arbejde eller skole, når du har en måltid, eller når du tilbringer tid med dine kære. Post videoen og brug #PeaceNoBorder og tag mig i videoen. Man kan også sende mig videoen i beskeder. Find min kontaktinformation nedenfor. Jeg glæder mig at se jeres videoer, og lad os sprede fred og forståelse. Farvel!